Velkommen til den her demonstration af Novell Password Management Framework. Mit navn er Elian Olsen. Jeg kommer fra KMD. Jeg vil vise jer et software, der gør brugerne i stand til at ændre sin kodeord, uden at være logget på systemet, uden at få hjælp fra IT-afdelingen, og det gør det, når de vil. Jeg vil oprette en bruger i systemet, der får et link til Password Management Framework. Det knytter deres brugerkonto sammen med nogle svar, de selv afgiver. Det kunne også være nogle spørgsmål, men typisk er det nogle verificeringssvar. Når de sidenhen har glemt deres kodeord, det vil jeg vise, vi lader som om, at der går et stykke tid, så vil de ting, de har tastet ind, de oplysninger, de har tastet ind tidligere, benyttes. Og hvis det stemmer overens, så får brugerne lov til at skifte koden. Og adgangskodepolitikken, der gælder for brugerne, vil blive vist og valideret over for det password, der bliver indtastet. Men nok snak. Demonstrationen starter om et øjeblik. Først så skal brugeren oprettes i systemet, og det er en helt normal procedure. Der er ikke noget i det. Vi finder på et brugernavn, der overholder vores standard. Giver ham et password, der er foruddefineret. Sender et brev til ham med det link til Password Management Framework. Og her der finder brugeren sit velkomstbrev frem, skriver sine initialer. Det er et password, der midlertidigt er givet fra IT-afdelingen. I det her tilfælde, der bliver brugeren præsenteret for nogle verificeringssvar, der skal kunne identificere brugeren, når vedkommende har glemt sit password sidenhen. Det her er nogle svar, som brugeren selv skal huske på. Vi har valgt at komme med nogle eksempler. Det kan være flere, det kan være færre, det kan være helt andre spørgsmål. Det kan være, at brugeren selv skal finde på nogle spørgsmål. Her er brugeren kun afkrævet nogle svar. Vi ser, hvad der sker. Hvad er din mors fødenavn? Min mor hed Knudsen, da inden hun blev gift. Min yndlingslærer i folkeskolen, hun hed Jette. Og så har jeg her nogle valgmuligheder, der gør, at jeg kan vælge pinkoden til mit dankort, eller hvor gik jeg i skole i 3. klasse. Jeg gik i skole på Egholmskolen i 3. klasse. Nu gemmer jeg de her verificeringssvar, og på nuværende tidspunkt har jeg knyttet min brugerkonto sammen med verificeringssvarene, så når jeg skal skifte min kode og har glemt det, og ikke kan logge ind til systemet, så vil systemet knytte de svar, jeg giver sammen med min brugerkonto og sige, er jeg nu den, jeg er? Hvis det er de korrekte svar, jeg giver, så får jeg lov at ændre koden. Vi lader som om, der er gået et rumstykke tid. Og vi kan jo eventuelt lige i den rumstykke tid logge ind til systemet. Det kunne være et hvilket som helst stykke software, men bare for demonstrationens skyld, så har jeg her et selvbetjeningsportal. Godt. Jeg kunne logge ind. Det der så er, det er, der går et stykke tid. Jeg har glemt adgangskoden, og jeg kan ikke huske den. Og IT-afdelingen er ikke til stede. Det er sent om aftenen, og jeg har glemt hvad skal jeg gøre? Jeg har glemt det, og jeg skal ind, og jeg er ved at blive en lille smule desperat. Jeg åbner linket til selvbetjeningsportalen og vælger, har du glemt din adgangskode? Og så spørger den, hvem er jeg? HBO. Hvad er din mors fødenavn? Knudsen. Hvad hed din yndlingslærer? Jette. Og hvor gik du i skole i 3. klasse? Det gjorde jeg på Egholmskolen. De svar er jo kun nogen, jeg kan huske, sammen med mit brugerinitialer. Her der kan man se, at adgangskodepolitikken er mindst 4 tegn og højst 12 tegn. Den er ikke så skrap, men det ændrer jeg lige om lidt. Jeg finder på en ny kode, som er på 4 tegn. Og det var faktisk ikke en særlig god kode. Den blev tjekket op mod et ordbogs, altså en liste over ord, men der forud valgt, at den her, det var simpelthen for simpelt. Så må jeg vride hjernen lidt, og så skriver jeg
Det hjalp. Godt. Det var 4 tegn, koden er på. Vi prøver lige at logge ind her. Før var den 8. Brugeren har med andre ord, uden at ringe til IT-afdelingen, selv skiftet sin adgangskode. Godt. Det, der så er væsentligt, det var, at adgangskodepolitikken blev valideret, mens brugeren tastede det. Nu prøver jeg at lave en lidt skrappere adgangskodepolitik, for ligesom at vise, at der er flere ting, brugeren skal tage hensyn til end blot 4 tegn eller op til 12. Det var jo ikke så svært. Så hvis vi gerne vil have en, der er lidt skrappere, så vælger jeg en adgangskodepolitik, der har nogle andre krav. Jeg kunne for eksempel sige, at jeg vil ikke have et password, der starter, eller en adgangskode, der starter med et tal. Jeg vil ikke have, at det slutter med et tal. Jeg vil ikke have, at der er færre end 2 tal. Der skal mindst være 2. Jeg vil højst have, at der skal være 4 tal, for ellers så kan det være, at brugeren blot taster sit CPR-nummer. Det har jeg ikke lyst til. Det, der så sker, når brugeren har glemt sin adgangskode og giver de rigtige verificeringssvar, så bliver adgangskoden den nye vist, hvor der er lidt flere kriterier på. Min mors fødenavn er stadigvæk Knudsen. Yndlingslæreren hed Jette, og jeg gik på skole på Egholmskolen i 3. klasse. Her der kan I se, at adgangskoden mindst skal indeholde 2 tal, mindst være 4 tegn lang, højst 12. Den må ikke starte med et tal, den må ikke slutte med et tal, og der må højst være 4 tal. Vi prøver at se, om jeg kan finde på en, og lægge mærke til, at jeg skriver en lille smule langsomt. Løbende kodeordet bliver valideret. Perfekt. Og lad os se, om jeg kan logge ind til et system. Ja, så nu er det ikke 4 tegn mere, nu er det 8. Det var egentlig demonstrationen. Du kan få mere information på www.kmd.dk. Du kan også ringe til os på 44 60 52 46 eller skrive en e-mail på ismpost@kmd.dk. Tak fordi du kiggede med, og vi glæder os til at høre fra dig igen.